What's up? Hej. Vi vil lave et haul af vores shoppingtur i dag. Jeg vil, at det bliver dårligt, men det er fordi, det er filmet med telefonen. Vi sidder i en seng lige nu, så ja. Og så står mobilen oven på en kasse. Ja. Så det er derfor. Det er vores haul. Vi starter i Matas. Ja. Matas. I Matas købte jeg den her foundation. Og jeg havde faktisk en, men den var lidt for mørk. Så ja, det er sådan Wake Me Up hedder den. Ja. Sådan, og det er nummer 100. Så jeg ved ikke helt, om den er for lys eller for mørk. Så er min tur. Jeg har købt 3 ting. Ja, men jeg har også Ja. Jeg fik det. Og så har vi begge to købt tørshampoo, fordi at det kun kostede 8 kroner. Og det er rigtig praktisk. Og fordi at mit hår her for tiden er så fedtet. Og det også er når man skal på sådan irriterende. noget som ture og sådan noget. Ja, fordi så er den rigtig god. Og så du har allerede vist, du har kun tilbage. Og så lå den her sammen med alle de der, koster kun 8 kroner. Og så troede jeg også kun, den koster 8 kroner. Det er sådan en, som der gør ens hår blødere og samler det, hvis nu at ens hår er rigtig tykt som mit er. Men den kostede så lige 40 kroner. Men den købte jeg med, så den er rigtig god og praktisk. Og så har jeg købt sådan her 100 kisses. Og folk siger, at de skulle være rigtig gode, og det er sådan en tus. Det er sådan en tus. Og i den anden ende, der er det bare sådan Læbremad. Ja. Ja. De skulle være rigtig, rigtig gode. Ja. Og så det sidste, jeg købte, det var sådan en mini-creme. Fordi jeg synes, det er dejligt at have en nede i sin taske. Og min anden, jeg har, er faktisk tom. Så det er dejligt at købe ny. Og den kostede også kun sådan en 10'er. Og så har man gavekort, så det er rigtig godt. Ja, jeg har 4 gavekort. Nu har jeg så kun 2 tilbage. Og nu har jeg 2. Og den her kostede... Hvad for kostede den? Jeg har også Du skal sige, hvad det kostede. Så jeg har her. Okay. Det står her. Min tørshampoo kostede 8 kroner. Og jeg tror... Og det gjorde min tørshampoo også. Og den her Style, jeg kan ikke finde ud af at udtale det helt præcis. Den kostede 32 kroner og 48 øre. Og så... vil du? Nej. Nå. Og så min body lotion, den kostede 17 kroner. Ja. Og min tørshampoo, som sagt, også kostede 8,48. Og min foundation, den kostede 90 kroner. Og min læbe et eller andet kostede 70 kroner. Ja. Så rigtig god køb. Men i Kvickly. Vi er altid Kvickly. Altid. Det er så sjovt, man kan. Og vi var i Sillebuden i Frederikssund. Ja. Der var ikke så meget spændende, men... Der var ikke noget af det. Så det vi havde bare brug for en sjov tur. Ja, det havde vi. Har man nogle gange. Ja. Jeg købte sådan noget her istand. Det er sådan nogle plastik nogen. Faktisk lige åbne den. Den var åben. Det er sådan nogle her plastikstjerner nogen, som man lægger i fryseren, og så bliver det til isterninger. Og jeg har tænkt mig at bruge dem nytårsaften, som er om 3 dage. Okay, jeg har købt sådan nogle små stjerner til nytårsaften. Så bliver det helt vildt fedt. Så man kan drøse ud over bord og alt muligt. Og så blinke lidt op. Og de var meget billige. Så ja. Det er så rigtig gode. Og så har jeg også købt en tura, som er sådan noget pow-pow. Og sådan noget vand. Det var bare sådan noget billigt vand. Og det var rigtig smart, fordi at vi havde tænkt os at købe sådan en kold vand. Og den kostede 10 kroner. Og så jeg den her sådan lige overfor. Næsten. Og den var ikke kold. Den kostede 2. Og den kostede 2, så vi købte den. Det var fint nok. Det var fint. Og så turaen, der kan sin 10. Ja. Og for at være helt ærlig, jo, den her kostede 18 kroner. Det var hele den her. De har kostet en 20. Og mine små stjerner kostede 15. Så det er flot. Det er det, vi havde købt. Ja, nej. Nå. Og så var vi også i H&M. Nå ja. Men der var ikke rigtig så meget spændende. Det var så skuffende. Det var vildt skuffende, det plejer altid at være så meget. Altid. Men jeg har brug for et nyt bælte. Og så fandt jeg det her bælte. Og det er sådan noget flet, et eller andet flet noget.
Ja. med sådan en her guld en. Og det kostede 40 kroner. Det gode ved dem her, det er, at der er ikke sådan nogle huller, så man kan bare stikke dem ind, hvor man har lyst. Alt skridtbilleder, de er rigtig gode. Ja. Det anbefaler vi. Og det var det, tror jeg. Nu. Og det var sådan det. Ja. Og så... Det blev sjovt at pille. Hey, Og der er også i andre farver. Der er i alle mulige farver. Og så jeg ved faktisk ikke, om der kommer flere videoer. Det kan godt være. Gør det, tror jeg. Vi skal på andre shopture. Ja, men sådan en nytår, tænker Ja, det ved jeg ikke. I det her år. Det er snart. Men ja. Det er snart ikke mere 2012. Men ellers vil vi bare ønske jer god nytår. Rigtig god nytår. Og så må I have det sjovt. Og husk nu, brug alt det der beskyttelse. Sikkerhedsbriller. Ja, og hvis nu, at... og hvis nu, at man skal ud og drikke, så spis noget brød først, og drik vand, inden man skal i seng. Ja, og så må I bare have det sjovt med jeres venner. Feste. Og så undskylder jeg for den her video, som ikke blev så god, fordi at alt det der med kasse og mobil og sådan noget, det går har jeg ikke lige frem til lyst. Nej. Det er sådan, vi er ikke tæt for lyset. Nej. Så Okay. ja. Nå, det var det. Ja. Farvel! Hej.